kælderen på ørerne, kælderen hen over næseryggen, op over panden. Jeg bare er der. Altså, sådan så, at hun ligger og leger med den, tykker med den der. Det er vigtigt, at hun har den hele tiden. Fordi det her, nu snukker hun efter det, hvor blev det af, hvor blev det af, det er der. Vi skal have til at undgå at bide i fingrene så meget som muligt. Jeg kan holde lidt i den her, og lade hende bide af den, og kæle hende i mundvigen samtidig. Og igen hende over næseryggen, hen på hele kroppen, og til det her, det deler vi.